sammen. Vi ser, hvor jeg er henne her. Jeg er til åben førerhus herude i Dragør. Jeg blev inviteret af Søren. Søren Bjarne Hansen, han inviterede mig. Bare gå på bilen. Film mig jo ikke ret. og hvad det hedder... Så jeg er taget herude lige inden jeg skal rejse her, om ikke så længe. Men nu skal I se her, hvad jeg vil filme for jer her. Går vi her ind her. Jeg har spurgt dem, om de ikke starter den op engang. Det tænker jeg, det kommer de nok til her. Prøv lige at tjekke her, du. Det er altså guf, det der. Skal vi se engang, at chatten på dem. Nu er der en, der lige var inde og kigge i den der. Så lige med, så hopper vi lige op i kabinen. Den er vildt lækker indvendigt. Altså, det er en super fed lastbil for helvede, man var. Så det er så fedt at se den i virkeligheden, den her lastbil her. Nu kan vi lige hurtigt hoppe op her og lige se den indvendigt her. Den er jo totalt pysset jo. Okay. Det er sådan her, den ser ud indvendigt. Den er super, super fed. Super, super fed lastbil, man. Ja. Hold kæft, man. Den gad man jo godt at have. Prøve at køre, ikke? Ja. Det ser lækkert ud, man, ikke? Vorgi er helt pivtøjet der, ikke? Og hornet her. Til hornet. Så, jamen, sådan ser den ud. Den lækre skan i 142 her. Så nu kan vi lige gå ud en gang her og se udenfor. Der har vi også... der har vi også i Iveco'en holdt med herude. Ja. Nu ser vi, hvis vi går rundt herude. Der er jo masser af gamle biler herude. Ja, ikke? Prøv at se der. Gamle biler, der er herude. Nå, men prøv at se her. Der har vi så den gamle Iveco. Jeg ved ikke, om man må kravle op i den, men super, super fed mand, ikke? Det er svært. Det kræver en lidt mere vedsigt, at vi og en gammel skænge. En gammel skænge, hvad er det? 100? Jeg tror sgu ikke, det var en 100. Og jeg ved, at den er godt nok slidt, hva'? En 110'er? Det er sjældent syn, du.
kræfter var i orden, ikke? King of the Road står der deroppe, mand. Det er bare blæret, det er. Det er super blæret, mand. Hej, Havman. Yes. Nå, nu åbner de lige der, så kan vi også lige få kig med ind i og se, hvordan, hvordan det ser ud. Ja, gammel en, du. Det giver god mening, der er godt. Det er altså på fest i år, der kører med det. Og men nu tager vi lige rundt den. Søren holder herovre. Den har jeg fået lov til at kravle op og kigge i. Så gamle Volvo her, hva'? Fandme flotte her, hva? De er super, super flotte, mand. Og brødrene Jensen? Også en gammel... gammel en her. Nu er Nielsen Kirke Hyllinge. Også en gammel Scania, 112. Det er meget klassisk. Så og her, der har vi DAF'en. Som, som jeg har været med til at designe. Kan I kende? Det er Søren Staff, den kører han jo rundt i hver dag jo. Og se, kommer der en 140. Kan vi lige få lyden med på den? Stærkt der, man, hva? Kan jeg allerede høre den, hva? Kan I høre mig? Det lyder godt, hva'? Kæft, det lyder godt. Nå, men vi har fået lov til at gå op og kigge i DAF'en her, så det vil vi lige gøre. Skal I se her. Det er jo Sørens arbejdsbil, han kører jo i den til hverdag jo, så... men det ser sådan her ud. Sørens lastbil her. Ah. Det er jo Sørens arbejdsplads, det her. Jamen, han kører det. Det ved jeg ikke lige, Havemand, men... det er i hvert fald hans arbejdsplads, det her. Så der kunne man jo godt vende sig til at sidde, ikke? Men det er sgu meget fedt at se. Ja, det er fint nok. Så men jeg ved ikke, om de vil starte den der 100 og
142. Jeg har spurgt, om de vil starte den, så vi kan få lov at høre den en gang. Den der 142 der, men nu må vi se. Prøv at se, en fed Mercedes også der. Så, men vi kan godt lige gå ind og kigge på den igen. Så det var Steffen Dixens, en af hans biler her. Den vej der. Det der, Steffen Dixens. Så, det er en ordentlig kran, sagde sådan der, hva'? Men vi kan lige gå ind og kigge på 142 igen, inden jeg slukker. Slukker og stopper screenen. Så der holder jo nogle gamle nogen herinde også jo, som jeg ikke lige har fået vist jer. Det kan vi hurtigt gøre. Så det er den her gamle her. Gammel satan. Også en fin lastbil, eller fin hænger den har, hva'? Fin, fin hænger her, hva'? Goddag, Nordjylland. Velkommen til. Og fint, ikke? Det er 140. Hvor vi lige op og ser den gamle 140 her. Op, op her. Ikke? Vi kender dem jo lidt fra spillet jo. Ikke? Det er jo ikke meget anderledes end for vores spil, sådan set. Så, vi er oppe i sådan 140 her. Der er altså ikke, der er ikke så højt til loftet her, hva'? Kørte ind til siden, så fandt jeg en hel masse ting, der ikke ville have. Altså, sket noget i bilerne siden der, var. Det gearskiftet der. Lige pas på, at telefonen ikke vinder for meget, kan jeg sige. De viser den vej ind. Ja, men det er sjovt at se, ikke? Det er det med, at han overlever den her film. Ja. Jeg ved ikke, hvordan han ser ud. Hvordan er han overlever? Det virker sgu sådan lidt. Når man træder på det, kan man godt mærke, at man tror sgu næsten, at man er ved at hække den. Det er simpelthen så fedt at se sådan en flot gammel lastbil, mand. 140 super. Det er bare det ordentligt. Der kom jo lige en kørende der 140, der, den der lyde der. Ja, men altså, der er sgu et eller andet over de der 140 lyde. Det var så en af hans lidt nyere lastbiler her jo. Undskyld. Har det, skal du ikke? Ja, 520 han har her.
Den bliver sikkert brugt i hverdagen, den her. Jeg er overbevist om. Prøv at se, den har fået et slag der. Der er også en ordentlig kran. Ordentlig kransatan her, hva'? Maskin og bådtransport. Det hopper vi lige op i denne gang. Se hvordan den ser ud. Det er jo så, det er jo en lastbil, der bliver brugt hver dag, kunne jeg også forestille mig. Ikke? Prøv at se kabinen. Der er noget anderledes kabine her, hva'? Det er jo ligesom, vi kender dem fra spillet, ikke? Når vi kører AJL'er. Så sådan ser den ud. Nå, så har vi jo så vidunderet her jo. Jeg har jo vist den i starten af screenen, da jeg startede, men nu har vi den her. Nu har jeg selv set den med mine egne øjne. Den er simpelthen bare super fed. Det er den sgu. Vi skal spørge, om vi kan få lov til at høre den. Det er ikke sikkert, at jeg har, at min screen kører, når den er... Jeg ved ikke lige, om vi kan få lov til at få den startet, mens jeg streamer. Det kunne være fedt, men... Prøv lige at tjekke, mand, ikke? Se herinde, skabet er også blevet pysset. Der kunne stå et køleskab derinde, jo. Og sådan ser den altså ud, mine damer og herrer. Jamen, den er fed, jo. Der er ikke så meget der. Super fed. Det er ligesom vores ting, klapper. Skal med diesel. Ej, prøv at se, hvor fed den er, mand, ikke? Den er slaskefed. Tanken. Så er nogle billeder her. Det er Peter Bæk. Det var sådan, han så ud. Sådan jo indvendig. Så sidder vi oppe i Peter Bæks Scania 142. Sidder jeg her, som om jeg skulle til at køre derudad her jo. Jeg kunne bare lige nøglen sidder i, så jeg kunne godt starte den, men det tør jeg ikke. Men jeg sidder her bag rattet. Ja, så havde jeg sgu aldrig regnet, hvad jeg ville komme til at gøre mig. Jeg sidder i den her Scania 142. Men det gør jeg sgu. Nå, skal du køre noget Evo-truck eller hvad? Er I hook? Ej, men altså, den er super fed, ikke? Prøv at se. Det er sådan, det... Det er sådan, jeg ser det. De har lavet køleskab her, så der er altså køleskab inden i den i dag. Det var der jo helt sikkert ikke dengang jo. Ja, det er... Men sådan ser den altså ud indvendigt.
fed lastbil, ikke? Det er ikke fordi kongen den er ikke så bred, var. Men man sidder godt. Det gør man. Se, til hornet. Det er til hornet. Jeg tør ikke at hive i den heller, vel, men træk og drik. Står der på den. Træk og drik. Nej, men det var det. Det er sådan, den ser ud. Kræft, der var fed, ikke? Kæft, hvor er den fed, mand. Det må man altså sige. Og der holder en mere her, som vi ikke har set på. Der er også en kranbil nu. Han kører meget af sådan noget, åbenbart. Se den her. Ja. Den har plader på, så den kører sikkert. Der er ikke så meget plads her ved den her, kan man se. Der er sådan derude. Der er sgu også lidt pys i den. Så vi gider ikke at hoppe op. Der er ikke så meget plads. Men ja, vi må se en gang. Jeg optager, hvis... jeg optager, hvis der kommer en video. Eller de starter den op eventuelt. Så... Nå, så starter du den op. Så er der hunden op derhenne. Nej, jeg vil ikke. Nej, vi skal have fundet en, der vi skal have fundet en, der gider at starte den op, så vi kan få det med. Selvom ikke vi kan finde en af hans sønner. Ja. Ej, det kunne være stærkt lige at høre den en gang. Jeg kan se nøglerne sidder i, men jeg tør heller ikke. Selvom man har også lyst til at lige at hive hurtigt, ikke? Der står og træk og drik. Så. Jeg har været. Der kommer burger. Der kan noget at spise nu. Skal have noget at spise. Jeg ved ikke, om der kommer selv. Der kommer en mere herude. Kan I se den der 140, der er derovre? Sagens, vi ikke fik hørt den, da den kom der. Jeg kan også lige finde ud af, hvor fanden er min mor henne. Prøv at se. Ej, jeg prøver at se den der. Ja, det var lige nede fra. Hej. Det er hende, jeg kæmper med, sådan er det. Ja, vi skal flyve herinde længe jo. Se. Det var ærgerligt, at vi ikke fik hørt den der, da den kom, var. Det var flot, mand, var. Ah, kæft, den ser fedt ud, mand. Satans, vi ikke hørte den, var. Nej, hvor latterligt. Åh, ej, hvor ærgerligt, vi ikke fik hørt den. Ja, men altså, jeg kan streame herude lige så længe min telefon kan holde til det. Det er nok mere telefonen. Ej, det var ærgerligt, vi ikke fik hørt, han kom, ham der. Vi fik den der ASG med. Det er flot, ikke? Kæft, hvor er det flot. Det er også 140. Jamen, det var ikke længe før jeg sidder i en af dem, havemand. Jeg flyver snart. Men det er de lastbiler, der er herude lige nu. Så Sørens lastbil her selvfølgelig. Vi har været op og kigge i den. Tidligere i dag var vi lige op og kigge i den. Han kører jo i den hver dag jo. Den lastbil her jo. Så sover her. Det var den jeg har været med til at male. Design. Og fed mand, den er stor når man står her. Altså, mit hoved det går lige til striben. Mit hoved går til striben.
Jeg kan godt se, hvor høj den er, ikke? Så... Men nu må vi se, om vi kan få... I start. Ej, hvor godt. Nå, må du have. Jeg er ved at optage lidt her, så andre kan få glæde af det her. Det kan være, vi får en til at... Det kan være, vi får en til at starte 142 op nu. Det er min mor. Vi skal på ferie her. Vi rejser om 3 timer cirka. Så er vi reddet til Kreta. Det skal nok lige være lidt varmt, hvis den holder også inde i en hal. Jamen, den er så fed, den lastbil her. Det er helt vildt, man, når man står her, mand. Den er så sindssygt jernbød flot, mand. Det er helt jernbød, så fed den er, mand. Det ser godt ud med lysene også, ikke? Så jeg ikke at træde på speederen. Men vi fik da lov at høre den lidt. Og jeg vil stoppe skinnen nu, tænker jeg. Okay. Tak for at have.